Vete y tú léame más, por favor, si es tu forma y quien. Por favor, prueba tu guarda, fila de unions, que no es cierto. Jeg vidste ikke, om du kan tro dig. Jeg vidste ikke, om du kan tage afsted til mig igen. Aha. Aha. Kan jeg virkelig tro, at du er lige glad? Håber bare, du bliver hos mig. Tvivl om du kaster benen. Natten går uden søvn. Du behøver fra natten, for du går uden søvn. På grund af dig, kære drikker, spiser jeg ikke mere. Hvad skete der med mig, da himlen blev blå i jord? Kære, måske så kan du svare mig. Hvad laver du med mig? Hvad laver du med mig? Hvad jeg sender dig blomster, du smiler på mig. Hvorfor hører du ikke mine smukke ord endnu?